Hej alle sammen, Rollo her. Velkommen til den her YouTube-video. Den her video, der skal vi snakke om avancerede måder at få gingerbread på. Og i dag skal vi fortælle det ligesom et eventyr. Der var engang en lille mand, som hed Rollo. Rollo var meget fortvivlet. Han ville gerne have en masse gingerbreads. Og for at han skulle kunne få det, vidste han, at han skulle have en masse kæledyr. Det havde han så fået. Bedste af slagsen, mente han selv. Og han havde så fået at vide, at han skulle tæve nogle ting, for at få nogle pengeposer ud af dem. Men han prøvede og prøvede. Men tingene gik bare i stykker med det samme, og der kom slet ikke nogen poser ud af dem. Han havde dog hørt historien om de 3 kister. Den lille kiste, som hedder Tech Entry-kisten. Den mellemkiste, som hed Steampunk-kisten, og den store kiste, som hed Giant Alien Chest. Men han tænkte, godt være, jeg skal vente med at prøve at tæve den store. Det er ikke sikkert, at jeg kan få nogen pengepose ud af den, når den nu er så stor. Så han tænkte, jeg starter med at gå hen til Tech Entry-kisten. Den gik han så hen til for at se, hvor lang tid det ville tage ham at tæve den, og hvor mange penge han ville få ud af den. Nu syntes han havde prøvet i lang nok tid at tæve på den lille kiste. Det er som om, at i den lille kiste flød mønterne ikke særlig let ud. Se her. Og det er ikke særlig mange mønter. Her, der. Til gengæld kom der mange poser ud, og de kom hurtigt. Nogle gange sad de bare fast, fordi kisten var så lille. Så han vil nu gå hen til den mellemkiste. Jeg var nu kommet til den mellemkiste. Mellemkiste havde han hørt. Her skulle man have nogle gode kæledyr med sig. Ellers ville man ikke få særlig meget for den. Gengæld syntes hans mønterne lettere flød ud over flere mønter her. Han vil nu prøve lidt igen og se, hvad der var bedst. All I wanna
syntes manden også, at han havde stået og taget på den her kiste i lang nok tid. Og han vil nu gå videre til den store kiste. Men han kunne godt lide den her kiste, fordi han ikke skulle gøre så meget, da hans kæledyr kunne stå på den i længere tid. Gik nu hen til den store kiste, der hedder Giant Alien-kisten. Han vil gerne have, at der var nogen, der ville kommentere i videoen, hvad for en metode der var bedst, så han kunne huske det til en anden gang. Vi kan i gang med den store kiste. Nu havde den lille mand stået her et stykke tid også. Og han syntes lidt, at han ikke rigtig kunne komme ind og få nogle af poserne fra kisten. Han kunne kun få de mønter, der flød ud over kanten. Så han var ikke helt tilfreds med denne måde at gøre det på. Han lærte, at ved den lille kiste, Big Entry kisten, der tjente han cirka 525 millioner gingerbread. Hvilket var ganske godt på 10 minutter. Og han ved, at det var fordi, han tævede den ret hurtigt, men heller ikke for hurtigt. Det ved han ikke tævede den på den hastighed, han gjorde, så kom der en masse af poserne ud. Det er dem, han gerne vil have fat i. De gav mest. Ved Steampunk-kisten, den mellemkiste, der tjente han helt op til 665 millioner gingerbread. Den var rigtig god. Den synes han indtil videre var den bedste. Da han kom hen til den store kiste, der tjente han desværre kun sølle 45 millioner gingerbread. Men til gengæld skulle han heller ikke gøre andet end bare at lade hans kæledyr stå og slå. Hvis du kunne svare på den lille mands spørgsmål, så vil han give eller bytte alle dine pets ud med et hold af Silver Stacks Rainbow, dem her. Det er ret stærke, og dem kan man jo så selv lave om til Dark Matter bagefter. Så det var alt for nu. Slutbrud finale. Varvel betyder som gale. Like og subscribe, hvis I godt kan lide den her video. Og så ses vi bare en anden gang. Hej hej.